Vi skal finde noget af det mad, vi skal bruge, når vi skal ud i Roskilde Fiskeland. Ja. Ja. Kan du finde det, Emilie? Der var noget der. Tror du, det virker? Ja. Ja. Er det mest på grund af farven, eller hvad? Nej. Ah, okay. Men jeg tror, det virker. Du tror, det virker? Ja. De har jo ret meget at vælge imellem, kan man sige. Ja, godt nok meget. Noget Prologic. Der kom en god del Sonic her også. Og den nye Bibi. Ja. Den der? Ja. Det er sådan nogle kunstige majs, som skallerne de ikke kan spise. Måske må du ikke få åbnet for den, fordi de lugter nok af et eller andet. Jeg synes det. Jeg tror, de her virker. Mm. Er det på grund af duften, eller på grund af farven? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke. Står der noget om, hvad de lugter af på den? Måske der. Kan du se, hvad der står? Der er sådan lidt med tutti frutti. Tutti frutti? Men ikke de lugter så af noget frugt, måske? Ja. Ja. Men der er i hvert fald fyldt godt op på hylderne her, så... Det lugter af slik. De lugter af slik, simpelthen. Mm. Så det er bare lige at få fundet det, vi skal bruge. Som sagt, så skal vi en tur i Roskilde Fiskeland. Ja, lidt blomme. Der er også lidt stænger her. Dominator, Gravity, SK-Tech, Sleeping Bag. Hvad finder du, Emilie? Du har fundet noget... Var det det, vi ledte efter? Nej, det var ikke lige dem der, vi ledte efter. Men det ser ikke ud til, at de har dem. Og Ida, hun har gemt sig bag en stol. Men altså, man kan jo finde rigtig mange gode ting her. Der er også varm kakao. Mm-hmm. Og varm kakao kan man også finde i lystfiskehuset her. Ja, mine damer og herrer, så er vi ankommet her til plads 28 i Roskilde Fiskeland. Og som I kan se, så ligner det hele lidt et bombet lokum. Der er kommet en bibi op. Det var mest af alt, for hvis det lige skulle begynde at regne. Men stængerne er kommet ud. To styks. Det er, hvad der er tilladt her i den lille sø. Og pigerne de er sat i gang med at lave PVA-poser. Så jeg fisker med to forskellige rig. Det velkendte Ronnie Rig. Den fisker uden pose. Den fisker vi herinde. Der er ligesom en lille bugt her, der lige går lidt ind, og så fisker lige herovre ved. Og så den sidste stang, den er bare midt ude i suppen. Men ja, hvad har vi brugt tiden på? Det er så vanligt. Noget nyt. Disinfektion af grædet inden start. Det synes jeg, det er et glimrende initiativ nu her, hvor der i skrivende stund har været lidt... Jeg er tvivl om, hvad fiskene blev syge af i Sorø, men det ser ud til, at det ikke er noget voldsomt farligt. Så, men better safe than sorry. Så alt er blevet desinficeret, som fiskene kan komme i kontakt med. Linerne eller stængerne er dog ikke. Det er halvanden måned siden, de har været i vand sidst, så der er nok ikke det helt store. Men, eller der er ikke noget. Det var tørret helt op. Det var net og cradle og alt det der også. Men vi gjorde som vi er blevet bedt om. Men vender tilbage, når der er kommet lidt mere styr på lejren. Og forhåbentlig med nogle fisk. Vi skal være her 48 timer, så
der er en chance her i den lille sø. Der er masser af fisk. Og det skal der også helst være, når man har børnene med ud. Så skal der helst kunne ske noget. Taler af bitter erfaring fra sidste år, hvor der på vores familietur ikke er sket den noget som helst. Ja, prøv at lade den lige komme ned. Sådan. Så bliver du bare dernede i dig. Ja, så ser det ud til, at det lykkedes os at få fat i en karpe på flodstangen. Det var ikke lige det, der var planen. Men vi må kæmpe og se, hvad der er, om vi får den ind. Har du fat ind? Ja. Nå, Ida. Så lykkedes det dig at fange en karpe den her tur også? Ja. Den var ikke lige så stor som sidst. Men det gode var jo, at du fangede den på flod. Ja. Ja. Så du har fået 2,2 kilo spejlkarpe på flod. Ja. Det er mere end hvad din far han har. Først fangede jeg en fisk, men den hoppede af, når vi skulle til at få den ind i nettet. Ja, det er rigtigt. Og mistede du en skældkarpe, ikke? Ja. Lige ved netkanten. Men skal vi få sat den her ud igen, så vi kan få lidt aftensmad? Ja. Ja, så lægger vi den bare stille og roligt ned igen. Nej, jeg vil gerne lige se det. Ja, mine damer og herrer, så er der i hvert fald ro i lejren. Pigerne forsøger sig med at sove. Vi hørte før, der var gang i noget Rasmus Klump eller andet. Men ja, det har været en fin aften og dag. En enkelt på bundstængerne til Emilie, hendes første karpe, 5 kilo rent. Så I der fået en på 2,2 på flodstangen. Og så fik jeg selv en lige over 2 kilo, også på flodstangen. Vi gik egentlig efter at få fanget et par skaller. Det var Idas ønske, men det blev altså til karper i stedet for. Ellers har jeg mistet et enkelt på bundstængerne også. Den ene, den har fisket sådan meget stationært, om man så må sige, fodret op over langs med sivene, som jeg viste jer tidligere. Og så den sidste stang, den har jeg sådan flyttet lidt rundt efter, hvor jeg kunne se fisk på pladsen. Den har ikke givet noget. Den er så, i hvert fald lige nu, ude, hvor vi fisker med flod. Med to fake majs. Noget Enterprise, Naughty Crunch fra Vital. Så ser de to karper på
på fløjet der, de røg på almindelige frosne majs fra supermarkedet. Jeg tænker, at nu prøver vi lige at sætte to på et German rig her for natten, så om det giver noget. Indtil videre er taktikken der med nummer to stang, at den bliver flyttet sådan lidt rundt på nogle meget sparsomme fodringer. Mens den anden, som er lidt det oplagte, og fisk langs med sivkanten, som også har produceret. Som sagt, den har givet en fisk, og den har mistet en. Der var bare ikke noget i modhugget. Og så har jeg fået nøjelsen af at hilse på to af jer derude. Det var rigtig hyggeligt at møde jer, drenge. Håber, I får held med missionen her. At få en af de større fisk. Men det får vi nok at vide i morgen. Om den er lykkes. Men ja, altså, taktikken her, det er jo bare at få nogle fisk på land. Så der er lidt action til pigerne. Jeg har dog fået lov til at passe stængerne selv i nat. Der skulle jeg ikke forvente hjælp. Men så må de jo tage over i morgen tidlig. Men hvad der bliver fanget i nat, der bliver kun taget billeder, hvis der er noget af en fornuftig størrelse. Ellers så sætter han bare ud igen, og så får I at vide i morgen, hvad der er sket i løbet af natten her. Men bliv endelig hængende til i morgen. Til en hel dag og nat. Så forhåbentlig så sker der lidt mere. Det er flot, Emilie. Ja, godmorgen, mine damer og herrer. Det er jo ikke verdens største fisk, men jeg synes ikke, I skulle snydes for min første køj her til morgen. Der har været et par spejlkarper, omkring de 4-5 kilo her i løbet af natten, men de er bare blevet sluppet ud igen. Så nu kommer den her tilbage, og så satser vi på at få lidt flere fisk. Ja, mine damer og herrer, så er der lige en lille skyden på 2,5 kilo taget på fløjet igen. Rimelig effektivt, må man sige. Så det er sådan cirka 50-50, hvad vi har fået på fløjet og på bunden. Så meget tilfreds. Det bliver lige sådan andet her, fordi pigerne, de er lige ude at handle, så der er ikke nogen til at holde kameraet lige nu. Men det er sjovt. Der er gang i den.
Emilie, kig hen i toilettasken. Den står ude på bænken. Det var en stor en. Ja, god aften, mine damer og herrer igen. Så er det blevet den sidste aften. Alt under fred. Vi er det eneste på den lille sø her nu. Jeg har lige fået en lille skældkarpe på bundstængerne. En lille fætter på et par kilo. Jeg tror, vi er oppe og i nærheden af, hvad blev det til, 16 karper på den her tur indtil videre. Hvoraf at de 6 er taget på flod. Det har været meget positivt. Jeg havde frygtet dagen i dag lidt fiskemæssigt. Det har været en af de varme dage. Rigtig mange fisk i overfladen. Men vi har fået gode fisk på flodstangen. En på 5 kilo blandt andet. Så det er ikke tosset. Nu er det bundstængerne. Pigerne de er lige op og provianterer en is, som de har fortjent efter en varm dag her ved søen. Så nu har jeg fået sat den her skældkarpe ud og fået gjort et nyt rig klar. Og så ser vi lige, om der ikke kan komme et par fine fisk mere i løbet af natten her. Ja, godmorgen. Så er det blevet den sidste morgen her i Roskilde Fiskeland. Jeg må sige, at der har været gang i den, også i nat. 4-5 fisk. Eller på en 5-6 kilo. Jeg havde dem ikke op og veje dem. De kom bare ud igen. Alle sammen spejlere. Så pigerne de ligger os over endnu. Jeg sætter lige og nyder en kop kaffe. Men når de er stået op, så begynder vi så småt at pakke sammen og tage hjem af. Der er lidt projekter derhjemme, der skal ses til her i slutningen af vores ferie. Men det har været en super tur herude i Roskilde Fiskeland. Fået testet lidt rigs, kan man sige. De har fungeret. Baiten har fungeret. Jeg testede, eller prøvede, Vitals fake corn i går. Det gav en nogenlunde lille fordeling af brasen og karpe. Der er en del brasen i søen her, så de var også vilde med dem. Helt sikker på, at de vil fungere rigtig fint i
i en sø, hvor der er knap så mange brasende. Selvfølgelig, hvis du går efter at fange brasende, så fungerer de rigtig fint også. Karperne var pjattet med dem også. Ellers har jeg fisket Brunny Rig med en Nutty Crunch pop-up, 15 mm. Fungerede rigtig fint. Så trænger du til at komme ud og fange lidt fisk. Så er det lige før, de står i kø her i den lille sø. Jeg tror, vi er oppe lige omkring de 20 karper nu, og hvad blev det til, en 5 brasner i går. Et par karuser på flodstangen også, sammen med en del karper også. Så jeg er sikker på, at det meste fungerer her i den lille sø. Den skulle efter sigende være nogenlunde lige dyb over det hele. Altså sådan grusgravs badekar lignende. Så det er sådan set mere eller mindre bare for at kaste et rækket ud og lidt foder efter, så fungerer det sådan set rigtig fint. Men hvis der ikke sker noget ekstraordinært, så vil jeg bare sige tak for den her gang, og så jeg vender tilbage til Roskilde Fiskeland her i oktober sammen med min ven Jesper. Så bliver det den store sø, vi koncentrerer os om. Men lille sø, helt perfekt til børnefamilien her. Og har du aldrig været i Roskilde Fiskeland før, så herover ligger vi på plads 28. Herover det kan være, det bliver lidt svært at se for solen, men der ligger nogle bygninger, der er blandt andet også toiletter, hvis man skulle få behov for det. Så rigtig fine faciliteter, flinke folk herude, så det kan anbefales. Og så vil det da glæde mig, hvis du vil subscribe og like og kommentere endelig på videoerne her. Men som sagt, hvis der ikke sker noget ekstraordinært, så vil jeg bare sige mange tak for den her gang.